Jeg vil godt lige vise dig en dårlig start på et interview. Prøv at se. Og med her i studiet har vi Helle Jensen, som er bestyrelsesmedlem i Forældrenes Landsforening. Jeg skal ikke få dig til konkret at sige, hvor du vil sætte din stemme, men når det handler om familie- og forældrepolitik, er du så 100% sikker på, hvor dit parti står? Ja, nu er jeg ikke medlem af et politisk parti for det første, og jeg hedder Helle Nielsen, men bortset fra det, så... Det er ikke sandt. Bare en dårlig start på dagen, ikke? Ja, det er det altså. Altså det er det bare. Det var også en dårlig start for Helle, faktisk. Ja, men det kan man sige. Men Helle er, og der må man også sige, hvis man en dag kommer til at sidde derude som interviewoffer over for Janni Petersen, så kan man sige, når Janni siger, man hedder Janni Nielsen Hansen, eller så er det det, man hedder. Så skal man ikke begynde at obstruere fra start af. Nej, det er rigtigt. Så må man hedde det, man bliver kaldt. Ja, ja, og så hedder man sådan hele vejen igennem. Hvis du havde sagt, velkommen til Lars Brygmann, så havde jeg været Lars. For så havde du været Lars Brygmann, lige præcis. Ja. Og det kunne jeg meget vel have gjort. Jeg kan faktisk, da Lars var inde, imens du var på ferie, ikke? Ja. Der fik jeg selvfølgelig kaldt Martin et par gange undervejs. Det er typisk dig. Og det er noget, du godt kan lide. Ja, jeg kan godt lide det. Den vej rundt kan jeg godt lide det.